Yes, så er den gravede laks kommet ud af fryseren, og den er tøet stille og roligt op i køleskabet. Så nu vil jeg pakke den ud, og så skære et stykke for at se, hvordan den ser ud. Og den dufter fantastisk, kan jeg sige. Så vi lige kan få klippet lidt op her. Samler selvfølgelig sådan en masse væde, der er kommet ud af selve fisken og dens tilberedning. Det vil jeg så også lige se, om jeg kunne. Sådan der. Så har jeg nemlig gjort et rent stykke film klar nedunder. Bum. Sådan der. Det er sådan set det. Og hvis man havde en rigtig laksekniv, der har jeg desværre ikke de der aflange, så kunne man sådan skære det med. Nu er jeg bare med, så skærer man med en stærk filetkniv. Så kan man skære skiverne sådan her. Okay, bum. Jeg tror lige, jeg vil smage det her. Ja, velkommen.